Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg har lige syet en kjole fra et fibermoodblad, og det er denne her, der ligger her, der hedder Marion. Og der er der en slis i ryggen, som jeg gerne lige vil give jer nogle gode fif til, hvordan man får en flot slis her rundt i ryggen. Det vil sige, at det er uden en søm, der fortsætter ned, så vi skal sy og vende en slis. Det, jeg har forberedt, det er, at jeg lige har klippet her toppen af min ryg. Den har jeg klippet til fold efter mit mønster. Sådan her. Men jeg har undladt at klippe slisen ud på rygstykket. Så jeg har klippet hele rygstykket her til fold helt op. Så skal man også klippe en lille belægning. Det er denne her lille sag. Og den skal også ligge til fold. Men for at styre sådan en lille belægning, så har jeg valgt at stryge fliseline på hele mit stofstykke, hvor jeg skal klippe belægningen. Jeg har simpelthen strøget fliseline ud over det hele. Lagt den til fold her. Og så har jeg klippet min belægning, efter jeg har strøget fliseline på stoffet. For det er så tynd og fin en belægning, og der ligger rigtig meget facon i den. Og hvis jeg klipper det i et levende stykke stof, det kan jeg flytte rigtig meget, jamen så har jeg styr på det, når fliselinen er på hele stofstykket, inden jeg klipper fliselinen og belægningen ud. Så når belægningen er klippet ud, så kanter jeg min belægning. Her har jeg gjort det med en overlocker. Det kunne også bare være med en zigzag på symaskinen. Og her har jeg altså lavet hullet efter fasongen på belægningen. Og så skal jeg sy de to ting sammen. Så jeg har her retsiden af min ryg, og jeg har tegnet min foldlinje op her med min klover kridtblyant, så jeg har helt styr på, hvor midt bag er. Og så skal jeg lægge belægningen på. Og den centrerer jeg så her op af min foldlinje. Det vil sige, så spidsen her, den skal være på min streg. Og jeg skal have den samme afstand fra stregen ud til min belægning. Når jeg har placeret belægningen her oven på min midtbagstreg, så sætter jeg lige en nål hernede i belægningen, så jeg har styr på bunden. Og så er jeg klar til at sy rundt om belægningen. Her på symaskinen, der vælger jeg en almindelig lige ud, og jeg sætter lige stængelængden ned på 2 mm. Vi skal sy ned i en spids, hvor vi skal klippe tæt til, og derfor kan jeg godt lide at have en tæt stængelængde, så ikke der er noget, der ligesom kan travle ud imellem stængelængden. På mønsterdelen står der, at der er en halv centimeter sømmerum, så det er det, jeg skal sy med. Afstanden herfra og ind skal være en halv centimeter. Og jeg starter lige med et lille hæft her. Og I kan altså lægge mærke til, at jeg har klippet udskæringen til slisen i belægningen, men altså ikke i min ryg. Men her har jeg altså fuldstændig styr over det. Min fliselinedel er klippet ud, og den render ingen steder. Og mit lidt løse rygstykke har jeg liggende hernede, men det er jo ikke klippet ud endnu, så det stikker heller ikke af for mig. Og så følger jeg simpelthen kanten herned, og jeg skal ned og vende ned i spidsen bare med et enkelt sting. Og jeg holder lige med nålen nede. Sådan. Og så op på den anden side. Og jeg holder hele tiden samme afstand til min midtforlinje.
og klar til at hæfte heroppe i toppen. Så er belægningen nu syet fast her midt bag på ryggen. Og nu kan jeg så klippe hullet op i mit rygstykke. Og jeg vil sige, at jeg har meget mere styr på, den ligger her fuldstændig ned i midten. Jeg har meget mere styr på stoffet, fordi jeg ikke havde klippet det op her. Og så klipper jeg efter min belægning. Sådan der. Så nu har jeg hullet på rygstykket også. Så skal jeg lige klippe et hak helt ned i spidsen her. Helt ned til sidste sting. Sådan. Så er jeg nødt til at bruge en lille hjælpestikning. Og den starter jeg med at sy nedefra og op. Og jeg folder belægningen over her, og så er det altså meningen, at jeg skal stikke mit sømmerum fast til belægningen. Startende så langt nede fra i spidsen, som jeg kan. Og det er altså ikke en stikning, der bliver synlig, men det er en stikning, der giver mig et godt omdrejningspunkt, når jeg skal folde min belægning ind på vrangsiden. Så en millimeters afstand til ombukket, og jeg sørger for at trække tingene godt ud her, og jeg har altså sømmerummet liggende herover i belægningen. Og så syr jeg den anden side, syr jeg ned mod spidsen, ind på belægningen, ind med sømmerummet. Og igen en millimeters afstand. Det er bare en holdestikning, altså den skal ikke være synlig. Men det giver mig en god skarp kant at folde belægningen efter bagefter. Og jeg kører så tæt på spidsen jeg kan, men jeg skal ikke helt ned i spidsen. Så nu har jeg altså de her smalle stikninger på hver side. Og I kan se, at jeg ikke er helt nede i spidsen her. Men nu når jeg folder op, så kan jeg allerede nu mærke, at min belægning den folder sig automatisk efter den stikning her. Nu går jeg lige over og besøger strygebrættet og strygejernet og lige presser min belægning på plads. Så fik jeg presset min belægning, måske med lidt for varmt et jern, det kan også ske for mig. Men i hvert fald har jeg nu en fin kant, der ligger rundt her, og jeg er klar til at sy videre på mit projekt med ærmer og en halskant. Så belægningen står flot, og den ligger så fint, og her kan man ane den her holdestikning, som ligger bare for at støtte kanten, og man kan se, hvordan stoffet ruller lige præcis rundt om kanten, og at jeg ikke har syet helt ned i spidsen. Så tænk over det der med, ikke at klippe hul i det ene lag, men kun have klippet hul i belægningen, så er der meget mere styr over tingene, end det der, der cykler rundt over hele symaskinen. Så håber I kan bruge de gode fif, vi har på vores YouTube, Stof og Sy. God fornøjelse.